Aarhus Rundt. Goddag her. Kan man komme igennem døren? Nej, det går lige. Kan man sætte dig igen? Ja, lige velkommen. Herrene fra Bakken Bears blev søndag den 16. januar for tredje år i træk pokalmester i basketball. Det skete efter sejr 78-75 over ærkerivalerne Svendborg Rabbits. Aarhus har mange dygtige atleter, men Bakken Bears beviser igen og igen, at de har en særlig vinderkultur, og med pokalen i hus fortjener de byens hyldest. Det siger borgmester Nikolaj Vammen ved et arrangement i byrådssalen. Jeg vil meget gerne ønske Bakken Bears tillykke med den 8. pokalsejr. I har vundet 9 mesterskaber og nu 8 gange pokal. Og selvom det var lige snært nok i Horsens, 78-75 var det sådan, så var det en sejr. Og jeg er helt sikker på, at kaninerne de er nede i Svendborg lige nu og ærger sig rigtig, rigtig meget. Til gengæld så er vi super stolte af jer her i Aarhus. Og I er virkelig nogle af de sportsfolk, vi har, der gang på gang viser, at resultater det er noget, man kæmper for, og det er noget, man opnår. Så det er virkelig noget, som ikke alene I kan være stolte af, og Bakken Bears kan være stolte af, men som jeres by er stolte af. Jeg ved også, at der er jo nogle opgaver foran jer stadigvæk. Og jeg har hørt rygter om, at Jens måske har lidt problemer derhjemme med, om han må få lov at fortsætte. Derfor vil jeg gerne sige, Jens, på byens vegne, vil du ikke bede din kone om lov til at fortsætte lidt endnu? Du får lige nu. Sådan at der kan komme endnu flere sejre i hus i den kommende tid. Og Phil, der vil jeg også sige, det er jo et fantastisk hold, der nu er at træne. Og vi er meget, meget glade for den indsats, der også bliver gjort fra din side, og i forhold til, at vi kan få rigtig mange mesterskaber og pokaler tilbage til Aarhus i de kommende år. Så er det sådan, at vi jo har en lille gave til jer. Det gode ved Bakken Bears, det er jo, at I har efterhånden fået alle de gaver, vi overhovedet har. Fordi I vinder så meget. Der var et år, der havde I tømt vores skabe så grundigt, så det blev nogle spillekort, hvor der stod DDR på. Det talte I en del om det år. Så de blev heldigvis afskaffet omgående, de DDR-spillekort. Men vi har faktisk fundet en ny gave til jer. Nemlig i denne kolde tid, nogle halsterklæder, som repræsenterer byen, og som vi håber, I vil have på, når I går rundt her i Aarhus, og når I repræsenterer byen som fremragende ambassadør, hvor I end kommer hen. Men inden vi når så langt, så er der en vis tradition for et holdbillede. Hvis I kommer herind, så tager vi det herinde. Bakken Bears, lægge leve! Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Tillykke. Bakken Bears anfører Jens Jensen ved ikke, om han kan forlænge hans aftale. Familien savner ham, men sporten betyder dog stadig meget for Jens. Jamen, jeg tror da, hun bliver glad, hvis borgmesteren ringer og siger, at jeg ikke er færdig nu. Det er noget, vi snakker om, og vi har en lille krig kørende, og der er ikke noget, der er bestemt derude. Jeg ved ikke, hvorfor det kommer op og vende igen. Som jeg har sagt før, så prøver jeg at blive ved så længe jeg kan, og jeg synes, det er sjovt, og det gør jeg. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Så du regner med at blive ved det trods alt? Ja, det gør jeg. Det går jeg da rundt og håber på. Men jeg kan da godt mærke, at med fuldtidsarbejde ved siden af, og 2 børn, der er i skolealderen, der er... Det er lidt hårdere at være væk om aftenen. Hver eneste aften. Men det giver mig så meget, at jeg tror næsten, jeg vil blive en anden mand, hvis jeg ikke spiller basketball. Og det er jo ikke sikkert, det er godt. Så plejer vi. Du må også gerne skrive en hilsen, hvis du gerne vil. Hvad siger du? Så plejer vi at have et lille nummer med. Det er det. Med, jeg har tøjer. Så
Så kommer i morgen. Hvor er det for dit team heroppe? Så er der åbent.